Kære lille Liva. Velkommen til New York. Velkommen til vores. Det er her, hvor magien sker. Vi er så glade for, at du kommer. Den 28. oktober. Lige 3 dage før Halloween. I har prøvet at skabe en stemning af uhygge. Vi har brugt sorte lys, grydeske. Evan er med. Evan Williams. Bogen Men and Guards. Min nye iPhone. Og mine helt sprit nye øjenbetændelsesdråber. Vi har besluttet Kollektivt. Vi stemte over det til et fælles møde. Ja. Så vi har en gang om ugen. Hver lørdag aften. Fra 7:30 til 7. Hvor der bliver taget beslutninger om det var længere tid. Ja. Det trækker ud nogle gange. Der er også fordi, der er mange. Fortæl, hvad vi besluttede. Vi besluttede i lørdags til møde, at vi på mødet og tog ligesom op, hvilke kostymer vi skal have på her den 31. hvor der er Halloween, der er optog, der er fest, der er trick or treat, der er hyggeligt. Det er jo hyggeligt. Der besluttede vi. Stine, hun går som en, hvad var det du skulle være, Stine? Ja, altså, ja. Det er også fordi, jeg godt kan lide det der fange. Fange versus Marilyn Monroe blandet i en. Ja. Og han er bare en god mand. Marilyn Monroe. Det er han. Ja. Og du gik som, hvad var det? Det var det fe? Det var fe. Sart fe. Sart fe. Med onde øjne. Med rigtig onde øjne. Og lange tårnegle. Og der var det, at vi besluttede, at er man ikke til stede til møde, så får man bare. Er det ledelsen, der tager beslutningen. Ja. Så vi har besluttet. Vi stemte. Alle stemte selvfølgelig. Demokratisk var det. At du simpelthen skal. Du skal simpelthen være en høne. Høne. Vi har fundet et hønekostyme til dig. Og det bliver fedt. Det bliver fedt. Eller, der var faktisk også en plan B hos styrelsen. Ja. Men en helt anden plan, og det er, at vi går som noget, der matcher. Ja. 3, der matcher. Så det kunne være Dreamgirls, hvilket blev vetoet. Det blev vetoet. Af mig selv. Ja. Det er mit eget forslag. Der var også de fantastiske 4. Minus 1. Nej, så har han underbogen. Nu er jeg sammen med underbogen. Ja, det er mange, vil jeg sige. Han er yndig. Han er en neandertaler. Han er lige din type, Liva. Så ja, der... Stanovic, han skal passe på. Han skal bare... Det hedder Brooklyn Heights, fordi at det er lidt højere end Karl Lagerfeld. En Karl Lagerfeld er, når han står i Hudson River og vender sydøst mod Ghana. Ja, lige præcis mod Ghana. Altså en anden måde at omgås hinanden. Ja. Her er det okay at komme op og slås i Subway. Det var Stine i går. Ja, den forklarer en del med solbrillerne. Hun og Christina fik måne, det forklarer jeg. jeg fik måne. Jeg har stadig de lange hår dog, men men en lille delikat måne. Vi glæder os til, at du skal opleve denne rejse, denne journey, som man vil sige herovre. Fordi lige hvad man snakker engelsk her. Det gør man. Der er et råd fra os, som nu har været her i mange dage. Mange år. De snakker faktisk et andet sprog.